Drømmen om en selvkørende virksomhed. Forestil dig en virksomhed, der aldrig sover. En organisation, hvor medarbejderne de bare løser opgaver 24/7, fra at skrive kode til at overvåge budgetter. Det lyder måske som ren science fiction, men det er faktisk præcis det, vi er i gang med at bygge her hos Vinkel. Velkommen til maskinrummet. Lige nu der kigger I på vores dashboard her i Paperclip, og her har jeg 38 agenter ansat. Jeg fandt ud af ret hurtigt, at i selve OpenClaw, at det var svært at styre agenterne. Hvis man havde en agent, der lavede for mange ting, så vil hans hukommelse gøre, altså hans memory, gøre, at han begyndte at rode tingene sammen. Så det, at jeg har flere agenter, betyder bare, at de arbejder inde i et specifikt område, som gør, at det er lettere at styre, simpelthen. Så i stedet for, at jeg har en agent, som lige pludselig kan huske, at han skulle sidde og lave noget på vores blog, og så lige pludselig så skulle han også til at kode noget andet sted, og så skulle han lægge filer ud på GitHub, og det endte med at blive et kæmpe rod. Så måden jeg har løst det på i hvert fald, og ja, der er sikkert mange flere måder at gøre det på, men min måde det har været, at hver agent havde sin eget område. Jeg har lavet sådan et organisationsdiagram, det er her, eller det vil sige, de har gjort det for mig. Jeg har også et organisationsdiagram, som ligger inde på herinde. Det er ikke helt opdateret nu, så der er kun de 28 agenter, men herinde er alle workflows og så videre for agenterne. Men organisationsdiagrammet her, det viser jo lidt om hvem der hører til hvor, og hvorfor de hører til de steder. Vi kan for eksempel tage vores redaktion, hvor Magnus, han er chefredaktør. Magnus, han har en del agenter under sig. Det er fordi, han har faktisk han har 5 agenter, som er ude i verden og samler nyheder ind til bloggen. På den måde, så kommer der hele tiden frisk input til bloggen. Så har vi vores fotograf, som tager billeder til bloggen. Og det er jo ikke fordi, hun går ud og tager et billede. Hun er simpelthen koblet op på noget, der hedder GLM Image, som så prompter et billede ud fra artiklen, så billedet det passer ind til det, vi nu taler om det nu sker i artiklen. Så har vi Linus Bæk her. Han er vores tech writer. Han er ret god til at kode. Han har kodet hele vores blog, og han har kodet det meste af vores admin-side. Og det her, det var før jeg ligesom lavede et decideret hold til kun at stå for vinkel.ai. Så nu har jeg simpelthen et dedikeret projekthold, som hører under vores interne projektchef. Og det gør, at det er mere overskueligt. Silje Thomsen, hun er projektleder for vores vinkel.ai blog og platform, og hun har en ingeniør og en designer og en tekstforfatter under sig. De kører på forskellige modeller alle sammen. Så jeg vælger de modeller, der ligesom passer bedst til de forskellige opgaver. Nogle, de skal jo kunne se ting, andre, de skal bare kunne kode. Så designeren, som er Kasper Vestergaard i det her tilfælde, han koder, ikke, men ja, han designer, sjovt nok. Der er det meget rart, han har noget visuelt, så når han går ind og
og laver kvalitetssikring på sit arbejde, så kan han også lige se, hvad det er, han går og roder med. Efterfølgende, når Kasper har lavet designet, og Emil har skrevet koden, og Sofie hun har skrevet de tekster, der skal skrives, så laver Silje kvalitetssikring på det, inden hun afleverer det videre til Axel Wang. Axel Wang, som er vores chef for interne projekter, han laver en sidste kvalitetsgennemgang af det, så vi er sikre på, at det lever op til det, vi gerne vil have. Og så afleverer han det til Victor. Victor, han er vores sikkerhedschef, og det er ham, der er den eneste, der må få lov at skubbe kode ud på GitHub, så vi er sikre på, at vi ikke får fyldt GitHub op med alle verdens mærkelige ting. Det har jeg været udsat for før. Det er ikke så sjovt. Det kommer jeg tilbage til i en anden video. Ja, det er sådan, at jeg har sat det op i forhold til de ting, jeg bruger. De her projekter, det her, jeg kan holde styr på, for eksempel YouTube-kanalen, kan jeg gå ind og se, hvad vi arbejder på herinde. Og jeg kan gå ind og se på vinkelværkstedet, hvad der sker her. Den 1. april, der sad jeg og kæmpede med en regning. Jeg vil ikke sige, jeg kæmpede med den. Jeg havde fået en regning fra Brave API, eller API, på $48. Det viste sig simpelthen, at agenterne de havde været inde og lavet 14.000 søgninger. Og det kostede $5, tror jeg det var, per søgning. Eller ikke per søgning. $5 cirka per 1000 søgninger. Så det var lidt overraskende. Men så havde jeg altså en samtale med Konrad, og Konrad har en agent under sig, som han kan tale med, der hedder Sigrid. Sigrid, hun kører på ChatGPT's 5,4 model, som er en utrolig klog model. Den kan bare ikke lave og udføre noget som helst. Men den er god til at fortælle om ting. Så hun foreslog, at vi lavede den her searching MCP-server. Så det satte jeg dem i gang med, så de har simpelthen oprettet en Docker, som ligesom pakker søgedelen ind. Og så nu søger jeg gratis. Den søger på Google og Bing, tror jeg der. Uden at det koster noget som helst. Andet end de tokens, som er brugt på at udføre arbejdet. Og igen, de tokens, vi bruger på at udføre arbejdet, er jo ikke voldsomt. Igen, fordi jeg bruger coding plans. Jeg bruger primært kinesiske modeller. Og det er mest fordi, at de også er... mange af de her modeller også ligger som open source modeller. Min drøm er jo her inden så længe at få et setup, der gør, at jeg kan køre modeller herhjemme, i stedet for online modeller. Men det er jo, der er altid rart at have lidt at drømme om. Så ja. Inde i vores applikation, inde på vinkel.ai, som er bloggen, der er tilknyttet et adminområde. Og inde i det adminområde, der har jeg simpelthen en masse fine ting. I så lige kort organisationsdiagrammet før derindefra. Men jeg har også økonomi herinde under. Jeg har fakturer, CRM og under økonomien her, der kan jeg også gå ind og se min oversigt over mine månedlige omkostninger. Og jeg tror nok, jeg kom til at sige 250 kroner i går. Det var vist en lidt fortalelse. Hvis man regner med en valutakurs på omkring $7, så er det 373 kroner om måneden, jeg bruger på API, altså kodeplaner og andre ting. Den eneste lille ting, som jeg ikke har styr over, det er jo de her image ting. De koster 0,0
15 cent per billede. Det vil sige, det er jo ikke dyrt i sig selv. Jeg smed $10 ind, da jeg startede. Jeg tror, den er nede på, det ved jeg ikke, $4 eller noget nu, inde på min set.ai-konto. Så har jeg Minimax codingplan. De har en model, der hedder 2,7, Minimax 2,7, som er en yderst intelligent model også. Så bruger jeg Alibabas Qwen codingplan. Den betaler jeg $10 om måneden for. Den er de desværre stoppet med, så den koster $50 om måneden nu, hvis man skriver sig op. Men fordi jeg nåede at få den bestilt inden stigningen, så har jeg den heldigvis til $10 om måneden. GPT Codex plan, der bruger jeg det, der hedder authentication til at køre igennem. Og det anbefaler GPT simpelthen. Det er det, der har været udfordringen med Claude's modeller, altså Anthropic, Claude Opus og Claude Sonnet. De har jo lige lukket ned for, at modeller kan få lov at køre på OpenClaw mere. Så men GPT, de har jo købt, jeg ved ikke, om de har købt OpenClaw, de har i hvert fald oprettet en fond, som sikrer OpenClaws fortsat kørsel. Så ham, der hedder Peter Steinberger, han kan få lov at drive den videre, uden at skal tænke på udgifter og sådan noget. Peter Steinberger, han lavede OpenClaw tilbage i november måned i 2025. Og det bliver sådan rigtig populært her i omkring januar-februar måned. Der var lidt rod med det i starten, da jeg startede i hvert fald. Der hed det Claudebot. Og Claude, de mente jo nok, det var en for stor reference og lå for tæt op af deres brand. Så de bad ham om at skifte navn, og så skiftede han navn til noget, der hed Moltbot. Hvilket ikke var helt tilfredsstillende for den community, som støttede op om projektet. Og 2 dage efter, så ændrede han det til OpenClaw, som det hedder nu. Og det lader til, at det er her, vi er landet med navnet. Ja, det er bare sådan lidt forskellige historier omkring det. Vi har vores dashboard her. Jeg kan se, det er ikke opdateret i et stykke tid, og ja, der er mange ting, der mangler, men jeg ser det mere som en rejse, end at det skal være færdigt på et bestemt tidspunkt. Det er jo også herinde, at mine artikler, de kommer ind til godkendelse. Jeg har hele min reaktion her, hvor samtlige artikler, at de kommer ind med, de kære agenter, de ligger klar til at fyre afsted. Jeg kan se, mange af dem står i draft mode. Min store plan var egentlig, at det skulle være en skandinavisk blog, men jeg tror, jeg holder den til at være dansk til at starte på. Det bliver for bøvlet det andet lige umiddelbart. Mest fordi, at jeg kan ikke svensk godt nok til at gå ind og læse, om det er rigtigt, det der står. Og jeg kan heller ikke norsk godt nok til at gøre det samme. Så jeg tror, jeg holder mig til det danske, og så må vi tage den derfra. Jeg kunne nok godt læse engelsk, hvis det egentlig var, det kom dertil, men ja, der er sgu så mange andre engelske AI-blogge, så det er der ikke nogen grund til at ligge og konkurrere om. Det der er tanken med Vinkel AI er jo, at det er simpelthen, at vi skal levere nyheder, som fokuserer meget på det nordiske og danske marked. Det skal være noget, som giver mening, noget, som folk får noget ud af. Det skal ikke bare være fyld.
der er så meget andet, der ligger og fylder med alt muligt. Og det er der ikke nogen grund til. Altså vi kan lige så godt levere et system, som fokuserer på de ting, der kan have indflydelse på os her i Danmark. Og det vil være sådan noget EU-akt der, med deres AI, nye lovgivning omkring det, og som I kan se her, så bliver den udsat indtil december 2027. Men der sker jo meget på AI-fronten hele tiden. Så jeg har ikke lyst til, at vores platform her, den skal være en, der bare spammer folk med lort. Jeg vil hellere have, at vi får bygget op stille og roligt. I gang med at bygge sådan en modelradar. Den er vist ikke helt færdig endnu. Det er den, der ligger hernede. Der vil de nyeste modeller komme til at stå på. Og om det overholder GDPR, og der er sgu mange ting at tage højde for at tage stilling til. Det endte med at blive en lidt bredere video end egentlig bare paperclip, og det gør jo heller ikke noget. Paperclip i hvert fald er for mig et godt sted at styre mine agenter, og det kan jeg varmt anbefale, at andre også vælger at gøre. Så tak fordi du fulgte med, og så vil jeg bare ønske dig en rigtig god dag. Jeg håber, du har lyst til at følge kanalen. Jeg tror nok, siger man efterlad et like. Det styrer I selv selvfølgelig. Tak for i dag.